Velkommen, kære vandfolk, til det helt store afsæt, i hvert fald for de af os, der er her i dag. Men ellers så er det jo en proces, vi har sat i gang løbende omkring vores Rethink Water-projekt. Og det, der er det unikke ved det her, det er jo, at vi meget gerne vil have, at det her projekt meget gerne skulle, når vi snakker internationalt og snakker den bistand, vi gerne vil give til Eksportrådets medlemmer og medarbejdere ude omkring i verden, netop give dem den rigtige historie og en ensartet historie om det danske vand. Hvad er det, der skal til, for at man vil tage til Danmark, og hvorfor, og hvordan får vi bragt det her brand op? Og det er noget af det her, kommer til at handle om. Altså det, at vi gerne vil have, at Rethink Water bliver én indgang til den danske vandbranche. Og grund til, at vi skal gøre det, det er jo, hvis vi kigger på det globale marked. Det er vigtigt at holde sig for øje, hvor stort det egentlig er. Omsætningen på investeringer og drift af vandsektoren helt generelt var i 2010 2.790 milliarder kroner. Altså kæmpe beløb. Kæmpe marked. Vand alene og spildevand alene er mere end 100 milliarder større end den samlede investering i vindmøllekapacitet sidste år. Men hvorfor er det så, at vindmøllerne har så stor en succes? Jamen, det er jo fordi, at de har en samlet branche, de har én indgang, de har formået at skabe det. Og det er det, vi meget gerne vil have fortalt, altså have fortalt de rigtige historier og have gjort, at man via det her projekt kan få én indgang til den danske vandbranche. Den store fordel ved det her, det er, at vi får en samling af branchen. Og den samling af branchen, den skal vi selvfølgelig bruge og rette til, at vi får markedsført os noget bedre, og at vi får en større omsætning og dermed også en større eksport af viden og vandteknologi fra Danmark. For os som vidensrådgiver, så betyder Rethink Water-projektet jo, at vi får en platform sammen med andre virksomheder til at gå ud i verden. Vi får med andre ord nogle større muskler, således at vi kan forhåbentlig få en større andel af det store globale marked, som vi jo kan se, der er, og som vi i dag ikke udnytter godt nok. Vi har i nogle sammenhæng kunnet lykkes at komme ud med et samlet koncept, men vi tror på, at der er meget mere at hente ved, at man samles og lægger energien sammen i at brande og fortælle om, hvad det er, man i Danmark kan, og hvad vi mener kan være noget, som man er interesseret i rigtig mange lande. Faktisk. Vi arbejder altså med to begreber. White papers, som handler om de styrkepositioner, vi har i dag, og vise det, vi kan i dag. Og blueprints, som gerne skulle komme efterfølgende, som bliver, hvor er det, vi gerne vil hen. Og det er jo så inden for de samme områder, eller hvad vi nu bliver enige om, at sætte en retning på tingene. Altså white papers er ikke en udvidet salgsbrochure som sådan. Det er et kundeværktøj. Det er noget, der skal gøre kundens beslutningsproces nemmere, og det skal være noget af værdi. Fordi hvis det bare bliver en lang række cases, jamen, det er jo det, man ser allerede i dag. Det skal være noget, som man siger, men altså, en kunde har et problem, en udfordring eller et behov, og det findes der flere løsninger på, og det skal vi tage med og give kunden det overblik, så kan vi godt uddybe den danske model, og det er det, vi skal. Men det er bare virkelig at tage kundernes briller på her, fordi det er det, der gør, at sådan noget det vil være attraktivt, og det er noget, man vil sende videre i organisationerne osv. Så det er ligesom at, kan man sige, løfte lidt op i skørterne og vise, hvad det er, vi kan, hvad vi har af viden, og give lidt gratis viden, kan man sige, men det skulle så også gerne komme tilbage og skabe noget troværdighed omkring Danmark. Det handler om at skabe et virtuelt showroom, både som har substans og har en wow-effekt. Hvorfor laver man ikke, i stedet for et alternativ til de fysiske udstillinger, som for eksempel verdensudstillingen i Shanghai eller andre, og så er det noget, man kan tage med ud til kunderne, så man kan tage Danmark og København som demonstratorium, Odense som demonstratorium med ud til kunderne og gøre præsentationen af vand til en oplevelse. Public relations, for at sige det, det handler bund og grund om at finde de gode fortællinger, og det jeg hører meget, man snakker om, det er spildevand havnebadet i Københavns havne. Men det vi tror på, det er, at der er langt flere interessante historier end lige det, og det er dem, vi går i gang med at kigge efter på PR-området. Der er også en vidensbank, det handler om også at finde frem til de dygtige formidlere, og
Altså simpelthen at lære jer at kende, lære teknologierne at kende osv. Og så blive dygtige, så vi ved, hvis der er en journalist, der ringer fra udlandet og siger, hvem er det, I skal snakke med. Og så er det at lave 4-6 mindre håndholdte temareportagefilm. Og når vi siger håndholdte, så er det, altså der er jo de her rigtig dyre brandingfilm til flere millioner. Mærsk har lige lavet en virksomhedsfilm til 12 millioner. Og man kan sige, at det her det er lidt alternativet. Vi vil gerne have lige så meget substans, men det bliver lidt mere på en håndholdt måde. Nogle af de teknologier, der er blevet udviklet i Danmark, mens at man har lavet grundvandskortlægning de sidste 15 år, det er jo noget, som man nu efterspørger rundt omkring i verden, og derfor er nogle af de teknologier, som blandt andet SkyTem, jo kommet meget hurtigt, siden det blev udviklet i 2003. Så er det jo kommet rundt på alle verdens dele faktisk, og det er jo en af de gode historier. Dem er der jo mange af. Et af de eksempler, der er, det er jo blandt andet det, som også er udpeget som et emne for hvidbog, det er jo grundvandskortlægning, hvor vi har nogle teknologier i Danmark, og vi har også en erfaring fra det danske system, som kan bruges og eksporteres. Og det gør, at vi som rådgivere, vi kan bringe den teknologi med ud, og det gør vi jo blandt andet i et stort projekt i Thailand, hvor vi har SkyTem med, vi har danske softwareleverandører inden for altså software til vandbranchen, og vi har den danske geologiske undersøgelse GEOS med, som sælger deres nationale databaser og træner de lokale i at bruge det. For eksempel at rense spildevandet eller spare noget vand, så bruger vi jo gerne eksempler fra Danmark, fordi vi har i mange år i Danmark arbejdet med renere teknologi, vandgenbrug, spildevandsrensning. Så man tager jo de eksempler med ud, når man også er ude i verden. Det er helt sikkert. Man kan vise dem. Jeg har været på tur med udenlandske virksomheder, hvor vi sejlede forbi havnebadet. Og 2 dage inden hørte de en præsentation af havnebadet, og det virkede som om, at de slet ikke forstod, at det faktisk eksisterer, det her havnebad. Og der har man nogle kloakløsninger og noget klimahåndtering og klimatilpasningsteknologier, som er interessante. Jamen der, hvor vi fortæller om at have de danske styrkepositioner med, det er, når vi taler om vandspild. Og der har vi lige nu et kæmpe projekt i Dhaka, hvor vi skal lægge 3.000 km vandledning. Og det er en af de danske styrkepositioner. Det er at kunne styrke, eller kunne måle og kunne styre sådan et ledningsnet og med så lavt et vandspild som overhovedet muligt. Og Danmark er altså førende på at kunne det. Vi har rigtig en af verdens mindste vandspild i forhold til de lande, vi sammenligner os med i øvrigt. Allerførst så vil jeg sige, at i Udenrigsministeriet er vi super glade for det initiativ her. Vi har bakket op om det lige fra starten, det bliver vi ved med. Det går hånd i hånd med en proces, som vi selv er i fuld gang med. Vi ser også vand som værende en væsentlig vækstmotor, drivmotor for vores eksport fremadrettet for Danmarks økonomiske fremtid, om man så må sige. Vi har ikke haft en prioritetssektor, der hed vand, før for et måned eller 2 siden, hvor vi blev enige om, at det må vi skulle satse på det her også. Og det er der jo flere gode grunde til. En er, at nu har vi jo rent faktisk fået en handelsminister. Pia Klee er ikke den eneste pige, der frontkæmper på det her. Vi har også en Pia Olsen Dyhr hos os. Og hun er i den grad fokuseret på vand. Så det smitter af i hele vores organisation og siger, nu skal vi altså have et sektorekspertteam på vand også. Men den nye efterspørgsel, der hvor vi kan flytte noget, en ny vækst over, det er altså Kina, det er Indien, Brasilien og de række af de nye andre vækstlande, Indonesien og Vietnam og andre steder. Så vi laver rigtig meget arbejde på at netop at komme ud i større stil til de her lande. Og det er jo også i de lande, man kan sige, der har vi et teknologisk forspring i forhold til vandteknologien, og de står der, hvor vi måske stod for 20 år siden og har brug for vores løsninger i dag. Så det er der, vi sætter voldsomt ind for at få boomet eksporten. Jeg ser, at vi har et window of opportunity nu på vandområdet i Danmark, som er helt unikt. Og vi er måske kommet til en situation, hvor vi har spændt buen ganske kraftigt, og hvor der er store krav til, at vi som branche leverer nu. Jeg tror, vi har behov for at vide indbyrdes om hinanden, hvad vi kan. Og der ser jeg det her projekt som helt centralt.
Og jeg ser de her white papers, vi skal diskutere nu, indholdet af, som helt centralt for at højne det generelle informationsniveau i Danmark om, hvad vi kan på tværs. Sådan så vi også kan have hinanden med ud. Systemleverandører eller dem, der leverer løsninger, kan komme ud og fortælle om de gode løsninger, det har de god forstand på. Men hvis de også så samtidig kan fortælle, hvad det er for nogle intelligente produkter, vi har, der kan bidrage til at lave de her løsninger rigtig effektive, så er det jo fantastisk. Og omvendt, jer, der leverer produkter og intelligente produkter, når I kommer ud, hvad er det for en løsningssammenhæng, de her produkter indgår i? Det Danmark kunne brande sig selv på, det er, at vi har nogle meget innovative løsninger og nogle styrkepositioner, og så gå seriøst efter at brande dem og investere i dem og lave nogle flagskibsprojekter, som man kan forstå ude i verden er large scale. Sådan nogle ting som, at vi er utrolig dygtige til at tænke integreret og arbejde holistisk. Altså vi er virkelig skrappe til at samle mange ting i hovedet, og så kommer der noget fornuftigt ud i den anden ende. Sådan nogle ting skal vi have med.